med Chrome-udvidelse med Skriv Sikkert. Og når man har en Skriv Sikkert udvidelse i Chrome, så har vi også den her genvej. Hvad skal vi bruge den genvej til? Når jeg åbner genvejen, så kan jeg se her, hvor det står læs op, opsummer. Men her har vi billedtekst. Hvad er billedtekst til? Det er, hvis det er et sted, hvor man ikke kan markere en tekst, men gerne vil have det læst op. Så trykker man simpelthen på den. Så kan man lave et kryds udenom det felt, man gerne vil have læst højt. Det er så det felt. Når jeg så slipper den, så læser den det højt. Du har kort tid til at indberette og betale moms. Hvis jeg så gerne vil have en opsummering af det i stedet for, jamen så trykker jeg bare på opsummering, og så går den ind og laver en opsummering af teksten i stedet for, og så kan jeg bare gå hen og få den læst højt. Så jeg vælger selv, om jeg vil have hele teksten, eller jeg vil have en opsummering. Men jeg kan simpelthen markere teksten, der hvor jeg ikke kan markere teksten manuelt, kan jeg simpelthen lave et firkantet felt ud og få det læst højt. Hvor giver det mening? Jamen det er, hvis man kommer et eller andet sted, hvor teksten er så skrivebeskyttet, at du ikke kan markere den, jamen så kan du få den læst op alligevel.